tak fordi vi må være her i aften. Vi går i gang med at læse fra dette på at skrives i nutiden på dansk og på engelsk. Jeg skrev for meget om de trappetrin. Der smækkede jeg mig ud i marts. Der sad jeg og stirrede i april. Der stod min mor og far i dynejakker langt inde i maj, med hver sit hoved på skrå. Syrenerne blomstrede. En bus svingede ud fra stationen. Varm lugt af diesel, så syrener igen. Jeg havde bare arme. Luften var lun og mild. Du glemte de her, sagde min far og rakte mig posen. Vi tager op og vasker ned. Far har lagt dem ud, sagde min mor. De vendte rundt og gik hen til bilen. Min mor satte sig ind. Spand og kost ragede op fra bagsædet. Min far løftede sin hånd til en hilsen. Håret hævede sig i vinden. Jeg gik tilbage i køkkenet. Jeg lod døren stå åben efter mig. Jeg tog et glas mælk. Jeg hørte den køre igen. Dette er, hvordan det kunne have været. I wrote too much about that step, where I locked myself out in March, where I sat and stared in April, where my mum and dad stood in down jackets well into May, heads at an angle. The lilacs were in bloom. A bus swung away from the station. Hot smell of diesel, then lilacs again. My arms were bare. The air was warm and mild. You forgot these, said my dad and handed me the carrier bag. We'll go up and wash the place down. Your dad's let them out, said my mum. They turned and went back to the car. My mum got in. Bucket and mop stuck up from the back seat. My dad raised his hand in a wave and his hair lifted in the wind. I went back into the kitchen. I left the door open behind me. I poured a glass of milk and heard them drive away. This is how it might have been. Jeg havde lejet huset året forinden. Det var en bungalow. Den lå ikke langt fra togskinnerne. Dorte skridtede afstanden af i sine hvide træsko, mens jeg stod i forhaven og bed i et æble. Udlejeren havde budt os direkte fra træet. Hun havde trukket en gren ned, da trætoget kom ind. Hun var i jakkesæt. Det så ukomfortabelt ud. Det slog mig, at hun måske kun var på min alder, omkring de 20. Hun tog også selv et æble. Hun blev ved med at pusse det i bukserne. Arbejder du her i byen, sagde hun. Nej, jeg er begyndt at studere i København, sagde jeg og fortrød min atform. Det jakkesæt gjorde ikke noget godt for hende. Armene kunne ikke rigtig bære i ærmerne. Jamen, så er du jo godt placeret her. Det var tanken. Hvad studerer du? Nu har din mor vist resultatet, sagde hun og kiggede ud mod vejen, hvor Dorte kom klaprende tilbage med vind i de lyse striber. 27 meter plus minus, sagde hun højt og løftede sin ene fod i vejret. Hun er min faster, sagde jeg. Nå, derfor, sagde udlejeren. Vi fik lov til at blive så længe vi ville. Vi skulle bare smække efter os. Vi sad i hver sin sprukne vindueskarm i stuen og talte om huslejen. Jeg ville lige kunne klare den uden at tage lån. Der var en fad lugt ude fra toilettet. Den mindede om brakvand. Dorte tændte en cigaret. Hun havde altid lighteren liggende i selve pakken. Det er godt nok et lækkert hus, sagde hun. Jeg har jo ingen møbler. Du får min kommode med skufferne og hønserøvslampen. Vil du ikke have den? Jeg mangler mere et bord. Så du ikke det over i skuret? Altså her? Jeg lige bag døren, sagde hun og hoppede ned, og jeg fulgte efter. It's a lovely house, she said, but I haven't got any furniture. You can have my chest of drawers and the bumhole lamp if you like. It really needs a table. Didn't you see that one in the shed? Here, you mean? Yes, right behind the door, she said, jumping down. It was a little kitchen table with hinged leads. Dorda nodded, a cigarette in the corner of her mouth. I can just see that by the window in the front room, can't you? I need some curtains. Never mind curtains, you can always get blinds. Look at that, she said, and pointed at a coffee tin on the shelf.
But then a goods train went by and distracted us. We stood in the doorway, watching the long line of rust-red wagons. Før vi gik, tog vi en runde i haven. Ud over æbletræet var der pærer og mirabelle og et enormt vildnis bagerst, som Dorte mente måtte være hindbær. Vi kiggede ind af alle vinduer. Der var et godt lys derinde. Eftermiddagssolen lagde sig hen over gulvene. Dorte lænede panden mod køkkenvinduet. Det skal bare shines lidt op. Det er det originale, hvor det går. Så vendte hun sig og rensede skiftevis den ene og den anden træsko for græs og gul mirabellesnask. Hun tørrede hænderne i nogle blade og så på sit ur. Pas på dig selv, jeg får en gris. Then she turned round and picked the grass and squashed plum off one clog, then the other. She wiped her hands with some leaves and looked at her watch. Take care, love. I'm expecting a pig. My dad was given the tartan suitcase as a present when he finished his apprenticeship. It had been all the way to war once. I borrowed it the second time I moved away from home. I got a job as an au pair in Vestjylland, looking after 2 kids and a golden retriever. I was 18. I was supposed to do the cleaning as well, Mondays, Wednesdays and Fridays. I did the Monday and Wednesday and then got a bus home again, the suitcase sliding around on the floor between the seats. I saw a maize field outside Hammarby. Siden blev kufferten stående på mit værelse. En overgang gjorde den det ud for natbord. Min sengelampe kastede en hvid kejle af lys mod den dagen igen. Jeg lå og gættede gamle kryds og tværser med kuglepen. Jeg havde ikke mange pligter, men jeg skulle vende vrangen ud på mine cowboybukser, før jeg lagde dem til vask. In the afternoons I'd go for a walk. I walked further and further along the road before turning back. I came across Per Finland a lot. He didn't know what to do with himself either. He spent the days driving about on his uncle's mini-loader and smoking Prince Hundreds. He joined the Young Socialists by mistake. He'd only gone to a party at someone's house in Sandby. Jeg begyndte at tage med ham hjem. Han havde vandseng, det duvede og skvulpede. Forældrene gik og fløjtede nede i baghaven. De havde ikke rigtig styr på ukrudtet, de var begge to dansklærere. Når jeg skulle hjem, så jeg hans mor sidde bøjet over opgaverne inde i spisestuen. En dag kom hun ud i gangen og sagde farvel. Hendes hår delte sig over ansigtet som et gardin. Jeg er så glad for, at du og Per er begyndt at komme sammen, sagde hun. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle svare. Jeg tænkte mest på hendes hår. Indeed, sagde jeg, og hun nikkede et par gange. Jeg havde ikke fået trukket mine strømper ordentligt op inde i støvlerne. De valgede under svangen. I'm so glad you and Per started seeing each other, she said. I didn't know what to say. I couldn't stop thinking about her hair. I said thanks, and she nodded a couple of times. I hadn't pulled my socks up properly in my boots. They bunched up under the arches of my feet. Mind how you go, she said, and nodded again, and she went back to her marking. The yard was covered in slippery sycamore leaves. I walked home over the fields, my boots getting heavier and heavier. On Tuesdays and Thursdays, daughter came for dinner if she didn't have a bloke on the go. The meat was always her treat. I stedet for at tage til København, steg jeg af i Ringsted og gik op til smørrebrødsforretningen. Dorte stod på trappetrinet til baggården i en lugt af steg og fik sig en smøg. Hun slog ud med armene, da hun så mig. Nej, hej skat, er det dig? Hvordan kan det være? Hun omfavnede mig med cigaretten i strakt arm, kyssede mig på kinden. Vi har ikke undervisning i dag, sagde jeg. Hvorfor ikke det? Det har man ikke alle dage. Nå, men kom med ind, så det var nok dejligt at se dig. Er du ked af det? Nej. Jo, du er da ked af det. Nej, jeg er bare træt. Det er nok det. Jeg kan da se, du er helt forkert i øjnene. Jeg sover ikke så godt om natten. Er det tågende? Nej, det er kun hyggeligt. Du er da glad nok for huset, ikke? Jo. Sikke en smuk og dejlig pige du er, lige meget om du er dødtræt, sagde hun, og kyssede mig en gang til. Så gik vi ind i køkkenet. Hun tog en kop med til mig og hældte kaffe op fra termokanden på bordet. Vil du have en ostemad, sagde hun. Nej tak. Er du på kur? Lidt.
Nej, hvad synes du om den her, sagde hun og strakte alle sine fingre ud foran mig. Neglene var koralfarvede. Farven klædte hendes hånd godt. Den farve klædte din hånd godt, sagde jeg. Ja, det synes jeg nemlig også, men den der er også pæn, sagde hun og pegede mod mine fingre med de alt for korte, nu blommefarvede negle. Do you want a cheese sandwich? She said. No, thanks. You're slimming. Sort of. What do you think of this, by the way? She said, extending her fingers out towards me. Her nails were coral-coloured. They looked nice against her hands. Looks nice against your hands, I said. Yes, I think so too. That's nice, though, she said, indicating my own fingers with her short, plum-coloured nails. I've got fat fingers, I said, and fluttered them about. You have not. I have so. Your hair suits you when you put it up like that, she said. Above the ears, you mean? Yeah, a bit piled up with stray strands. I like that. How come you aren't sleeping? I shrugged. Don't know. Can you keep up with your studies? Do you like the course? Are you getting on all right with it? Yes, fine. Fine means not fine at all. No, it doesn't. Fine's fine, I said, and gulped a mouthful of coffee. She did likewise, and then wiped the outline of her lipstick with her finger. Well, I'm pleased. Kan du huske dengang, jeg lå vågen i Lübeck, sagde hun, og jeg nikkede, det kunne jeg godt huske. Hun havde været på bustur med en ny kæreste, han var høj og rødmosset. Når de gik på gaden, kunne hun være under hans arm. Hun havde ikke tidligere haft så høj en mand, men han havde heldigvis også mave. Jeg kan ikke klare en mand uden mave, sagde hun altid. Bussen afgik på pladsen foran Næstved station. Det havde vist sig, at hun kendte flere i selskabet. De stod alle sammen med deres tasker og hilste på hinanden på kryds og tværs i morgenlyset. Alle virkede så glade og forventningsfulde. Når hun hilste på en ny, steg hendes latter. Hun slog ud med hånden i luften og lå over sin egen begejstring. De havde bestilt et værelse med balkon. Måske ville man kunne sidde der med en flaske sekt og lidt saltstænger. Hun fik vinduespladsen i bussen. Der var en juicebrik i holderen foran hvert sæde. Hun kunne næsten ikke sidde stille. Nej, se, der er juice, sagde hun, og ikke ret længe efter. Se rundkørslen. Se den lille pige. Oh, look at this, there's juice, she said. And then shortly afterwards, look at the roundabout there, look at that girl. And the next moment, as they left the town, look at all those birds, I've never seen so many. They're called seagulls, said the woman in the seat behind, and some people began to laugh. Dorda laughed even louder then and twisted round in her seat, half standing up. She put her hand on top of the woman's on the headrest. Are they really seagulls? I think I'm dyslexic with birds. After she sat down again and been quiet for a second, still beaming, her boyfriend leaned over and said, I think you should settle down now, don't you? It was as if all the life drained away from her. She couldn't say how it happened. The corners of her mouth drooped, her arms went limp. She turned her head away and looked out at the fresh green fields and trees and the roe deer as they ran. Nothing had ever seemed so sad to her, and they weren't even as far as Moorstone. Her hands lay dead in her lap on top of her cobalt blue trousers. She thought, I'm nothing but an empty frame. After Borsche, her boyfriend looked at her with a smile. Aren't you going to have your juice, daughter? She couldn't answer. All she could do was shake her head, the slightest of movements. Eh? No, she whispered, and turned slowly away. She looked out at the clear blue sky, the white trails left by the plains, the life that wasn't to be hers after all, woods and forests, all to no use. Jeg havde haft besøg af stationsfyren 2 gange. Han hed Knud. Anden gang var hans kæreste hos sin søster på Fyn. Jeg havde åbnet en dåse oliven og en flaske rødvin og stillet det på bordet sammen med 2 omvendte glas. Da jeg så ham forlade stationsbygningen, vendte jeg glasene. Jeg åbnede døren, før han nåede at banke på. Jeg gelejtede ham ind i stuen. Han havde 4 kæmpe skildpadder med. Det grinede vi af, så satte vi os. Han tog en oliven. Har du noget musik? Sagde han. Kun radio. Hører du aldrig musik så? Jo, altså radio. Nå, okay. Vil du have noget rødvin?
Nej tak. Vil du ikke have noget rødvin? Jo, så alligevel. Tak. Det er nogle gode oliven. Jeg har købt dem i Irma, altså inde i København, sagde jeg. Irma, right, he said. And then he stood up and came and put his hand on my neck. We kissed each other. We got down on the floor and knocked over a chair. We pulled and tore at each other. My legs stuck up in the air like a white post. It wouldn't do in the front room without curtains. We hobbled into the bedroom. The Hamburg Express came through, a slight distraction in the corner of his eye. Then he shook the rest of his trousers off and did his little skip. He'd done it the last time too. I thought that it might be first-time nerves. His body was firm and triangular. Our bodies thumped against the slats. Apart from that, we didn't connect. We flopped apart, sighing. It felt better then. We talked about houses as opposed to flats. His girlfriend wanted to move to Vordingborg. She wanted to have a baby as well, and that was what frustrated him. When did you know the time was right? If you didn't know, did it mean it wasn't? We fetched the wine and the tin of olives, sat with pillows in our backs and a candle in the windowsill. He was so excited by the new perspective on the trains. It was touching. I put my hand on his upper arm. Jeg skrev for meget om den døråbning. Der stod jeg med en picnickurv fuld af køkkenting. Der kiggede jeg ud efter Knud. Der gik han midt på vejen med min ternede kuffert op mod stationen. Jeg fulgte efter ham. Luften var lun og mild. Han stillede kufferten ved sporet. Så vendte han sig og løftede sin hånd til en hilsen. Jeg løftede også min. Tak for hjælpen. Held og lykke, råbte jeg. Skriv, råbte han, og løb sidelæns hen mod kontoret. En kunde ventede derinde. Han blev ved med at vinke, så forsvandt han bag døren. Det brusede langt borte. Syrenerne blomstrede. Dette burde skrives i nutid. Jeg skrev ikke. I wrote too much about that doorway, where I stood with a picnic basket full of kitchen utensils, where I looked out at Knud. There he was, walking down the middle of the road to the station with my tartan suitcase. I followed on after him. The air was warm and mild. He put the suitcase down on the platform, then turned and raised his hand in a wave. I raised mine too. Thanks for your help. Best of luck, I shouted. Right, he shouted back, running sideways towards the office where a customer was waiting. He kept waving, then disappeared through the door. There was a rumble in the distance. The lilacs were in bloom. This should be written in the present tense. I didn't write. Det jeg kunne tænke mig at starte med at spørge dig, Martin, fordi nu handler det jo om engelsk og oversættelser og sådan noget, så vi faktisk starter af stjerne i aften. Hvor meget prøver du hælde, når du har oversat sådan en bog som det her? Og det er meget nemt at svare på, jeg har ikke brugt heller overhovedet, og det plejer jeg faktisk aldrig at gøre. Altså jeg ved ikke om det bare er mig, men jeg plejer aldrig at have nogen kontakt med forfattere, når jeg oversætter. Det er måske dumt af mig, det ved jeg ikke, men der er også nogle forfattere, der slet ikke vil have noget med oversættelser at gøre. Der er også andre forfattere, som, når det netop handler om oversættelser til engelsk, jamen så har man måske boet i New York i et år, og så er man lige så god som oversætter måske, og så vil man gerne blande sig af, fordi jeg har en sindssyg erfaring, hvad det angår. Men altså, det kunne man da godt forestille sig. Men normalt så har jeg ikke kontakt med forfattere. Jeg ved, at der er andre oversættere, som jeg møder rundt omkring, som har sindssygt meget kontakt med forfattere. Altså de laver kæmpe lister af spørgsmål, som de skal stille. Hvad betyder det og det ord på side 21 og på side 22? Hvad mener du egentlig med det? Men jeg finder ud af, at det sådan meget ofte er, altså når det drejer sig om dansk-engelsk, så er det meget ofte
folk, der ligesom har læst dansk på universitetet i England eller USA for eksempel, som måske kun har boet i Danmark i et halvt år eller sådan noget, så måske ikke er sådan helt 100% hjemme i de små finurligheder i sproget. Jeg er til gengæld, jeg er engelskfødt, men jeg har boet i Danmark i snart 30 år, og jeg oversætter faktisk også den anden vej til dansk i gang, men jeg har fået lov til det. Så på den måde, og dansk, det er jo mit dagligsprog, så på den måde jeg er enormt privilegeret, så jeg tror, jeg kan se mange af de ting, som nogle andre oversætter måske ikke kan se, netop fordi de ikke har det så tæt inde på livet, altså, i forhold til mig. Så jeg har ikke det store behov for at snakke med oversætter. Jeg kunne nemt snakke med Hella, fordi vi er stort set naboer. Det er ude i udkanten, som vi kalder det herinde. Så det kunne have været meget nemt bare at komme frem på. Hvor godt kender I hinanden i forvejen? Ja, altså, vi kender hinanden. Noget med min eksmand og Sorø og sådan noget. Ja, men I bor begge to i Sorø. Og du skrev, jeg boede på landet, og Martin bor i Sorø. Jeg er flyttet ind til byen. Midlertidigt til Sorø. Men Helle, får du ikke lyst til at blande dig i en oversættelse, som den Martin har gang i? Nej, det gør jeg ikke, fordi den strategi Martin har, synes jeg er den eneste rigtige strategi. Dermed ikke være sagt, at oversættere ikke må stille spørgsmål, og det gør de også tit til mig, og tit kan jeg faktisk se på spørgsmål fra oversættere, at det er nogle rigtig gode oversættere, fordi de har opdaget noget i bøgerne, som de ikke behersker dansk helt godt nok til at være sikre på alligevel, og så spørger de om det, og de steder, de spørger, kan være nogle meget gode steder for mig. Men i Martins tilfælde, hvor Martin er så god til dansk, at man tror, det er løgn, der vil det være helt tåbeligt. Jeg får heller ikke mulighed for at blande mig faktisk. Jeg henvender mig ikke selv til oversætter, men nogle gange henvender de her spørgsmål. Men jeg tænker jo, at når man får oversat, når man er så privilegeret, at ens bøger skal oversættes, så giver man dem fra sig. Og det at skrive en bog er for mig noget, som jeg kun kan gøre alene. Så den eneste ordentlige måde at give den bog videre ud i verden på, det er også, at den, der skal oversætte den, gør det alene. Fordi jeg synes, det er det, der er det mest spændende i litteratur. Det er, når det er ligesom... Ja, det ved jeg ikke, om jeg mener. Men jeg tænker det der med, i forhold til det, jeg skriver, altså nu taler jeg selvfølgelig kun om mit eget, men det der med, at det går igennem et subjekt, altså det går igennem et menneske, og det nytter ikke noget at få andre mennesker til at prøve at hjælpe sig. Sådan er det for mig. Og det er jeg kommet i tanke om lige nu, fordi vi har siddet her tidligere og spist sammen også med min redaktør, som er her i aften, og Martin spurgte om min redaktør, om jeg viser hende mine ting, mens jeg skriver, og hun ved, hvad det er for en roman, jeg skriver på. Og så sagde jeg nej, fordi sådan er det ikke for mig. Jeg skal skrive færdigt selv, fordi hvis ikke jeg selv kan, det er kun mig, der kan. Jeg kan ikke bruge nogen til at hjælpe mig. Og derfor giver det god mening for mig også, at når man behersker, når man taler dansk, som du gør, og forstår bogen på den måde, og kan oversætte, så skal du selvfølgelig, det skal gå igennem dig. Det skal være dine beslutninger. Det kunne jeg ikke drømme om at blande mig. Men da jeg læste oversættelsen, så spurgte jeg forsigtigt Martin, om jeg måtte sende nogle få kommentarer, jeg havde. Og de var næsten alle sammen jublende glade, fordi jeg synes, at det er en vildt god oversættelse. Og det var en kæmpe stor oplevelse at høre det læst op her. Jeg fik faktisk et chok lige før. Det var derfor, jeg var ved at se ud, som jeg grinede, hvis I så det. Det var ikke fordi, jeg grinede over Martin, det var fordi, jeg kom til at grine, fordi jeg blev så glad for at høre det på engelsk, fordi jeg har kun læst det. Og jeg synes, det lød vildt godt. Jeg synes faktisk, at det lyder bedre på engelsk. Så giver det jo god mening at give det fra sig og ikke blande sig. Men jeg havde så nogle kommentarer også undervejs, hvor jeg lige kunne skrive et eller andet til dig. Ja. Du var også meget sød på den måde, at du var så meget tilbage om, det har jeg ikke for at blande mig eller noget. Så bærer jeg det hele vejen igennem, men altså, du skrev det der på Peanuts, og det var også omkring 7-8 ting, eller sådan noget. Og det var ikke nogen, de ting, der var ikke noget, der på nogen måde var afgørende. Det er jo tit sådan, at de fleste sprog forstår man jo ikke, de sprog, som ens bøger bliver oversat til. Altså, jeg har tit ikke mulighed for på nogen måde at vide, hvordan det ser ud, og det er også helt okay.
Og jeg ved heller ikke, altså det der med at læse oversættelser, jeg læser faktisk heller ikke mine norske og svenske oversættelser, før de udkommer. Og det burde jeg måske i nogle tilfælde have gjort, fordi der har været nogle fejl nogle gange. Og det kan jo ske sådan noget. Ja, det kan jeg godt. Det var, da min roman Rødby Puttgarden skulle udkomme på svensk. Det var min første, min anden bog, der kom på svensk. I romanen er der på et tidspunkt nogle mennesker, som vinder 278 kroner i tips i 80'erne. Og de bliver simpelthen så glade, de bor i Rødbyhavn. Ikke at det hænger sammen. Jo, det gør det faktisk. Og så joker de med det, de får æbleskiver for at fejre det, og de siger, at nu bliver der råd til en tur med Concorden og sådan noget. Og så da den blev oversat til svensk, så havde oversætteren oversat det til 278.000 kroner. Og det var jo det der en katastrofe. Det kom med i bogen, og da jeg spurgte hvorfor, så skrev han til mig, eller sagde, at han havde ikke regnet med, at nogen kunne blive glad for så lidt. Så sådan en fejl kunne jeg jo faktisk godt have opdaget, hvis jeg havde læst den. Troede han tænkte, jamen han troede, det var dansk slang for 278.000, så han satte det der på. Det var også frisk. Altså, en initiativ i oversætter. Ja. Det er jo lidt tarveligt at sidde og sige sådan noget med en oversætter, men jeg fortæller det som et eksempel på, at der havde det været en fordel at snakke om det faktisk. Hvis man begynder at drage sådan nogle konklusioner. Så er der andre gange, hvor jeg har... Nej, det ved jeg ikke, fordi at jeg er vildt taknemmelig over det der med at blive oversat. Og sådan set også villig til at æde hvilken som helst måde, mine bøger bliver oversat på. Bare det, der er nogen, der sidder med næsen i dem og oversætter dem. Og jeg har virkelig gode oversættere. Det ved jeg, fordi jeg kan se det på de der ting, de spørger om. Men så nogle gange har der også været nogle lande, hvor jeg har fået fat i bogen bagefter, og så kan jeg se, at der er noget, der er misset. Og det er fx fordi, jeg har nogle bevidste stavefejl i nogle af mine bøger. I den roman, jeg har skrevet, der hedder Ned til hundene, der er der en, der siger, tag en tår med taxa, det definiserer din tunge. Og så begyndte jeg faktisk en dag at kigge i de oversættelser, jeg havde stående på andre, helt mærkeligt, på sprog, jeg ikke på nogen måde bruger, så kunne jeg se, at der stod desinficere. Så den var ikke blevet fanget alle steder. Så noget kunne jeg. Så nu har jeg faktisk en liste, jeg sender rundt med faldgrupper for oversættere. Hvis der er nogen, der vil oversætte mine bøger, der skal stå ris alamante, der skal stå definicere. Og også i den her, så har du blandt andet undskyld for størrelsen. Hvad hedder det? Soggy til påvirke. Soggy? Ja. Jeg skal finde på et eller andet, ikke? At det er en bevidst fejl, at de skulle være sjovt. Altså, det er ikke vildt. Altså, den person, der siger det, er ikke vildt morsomt. Det er sådan lidt på den danske måde, ikke? Du har lavet så skal du også finde på noget, som er lige så åndssvagt på engelsk, ikke? Ja, der vil altid være nogen, der kommer og siger, at det må være en stavefejl. Men kan man sige det sådan til borgerne? Det kan man ikke. Det er noget, du har fundet på. Det er noget, jeg har fundet på. Det er jo så godt. Men jeg ved godt, altså jeg plejer at sige undskyld for styrelsen, for eksempel. Ja. Så der er nogle ting, der ligesom, man kan sige, at det er lidt accepteret på den måde. Men jeg kunne ikke finde på noget, der ligesom var lidt accepteret. Så jeg måtte finde på noget helt nyt. Var der ellers nogle passager, du sådan kommer til at tænke på, hvis du skulle tænke på noget, der var svært at oversætte? Eller sådan, så der lang tid? Ja, altså det som er svært at oversætte, det er meget ofte det der med at man begynder at referere til selve sproget. Og nu kan jeg selvfølgelig ikke huske eksempler, men der var for eksempel noget med en skoleinspektør, som de kaldte Gravballemanden. Og hans efternavn, han hed Gravballe til efternavn, og så blev han kaldt for Røvballe eller Råbille. Og den er jo fuldstændig umulig, fordi altså, det kan man ikke. Så vi måtte løse det på en anden måde. Jeg kom til at hedde The Gravballerman, fordi han er sådan lidt kendt, hvis man har de rigtige briller på, så Ted Hughes, eller også var det den anden der. Har i hvert fald skrevet et digt om The Gravballerman, som var ret kendt, og The Gravballerman, han var altså ret berømt, da han blev fundet, ikke? Så vi kan godt beholde det der, men jeg kan ikke få det der med, at han også bliver kaldt for røvballe og røvbille. Så er jeg nødt til at sige, okay, det her
den her lille kamp, det her lille slag taber jeg, men så vinder jeg noget ind et andet sted måske, hvor jeg lige tænker, det kunne være sjovt, hvis hun sagde sådan og sådan i stedet for. Så står det helt galt. Og det kan man se også. Der er også masser af steder i oversættelsen, hvor det er blevet bedre på engelsk, synes jeg. Eller det er i hvert fald blevet... Jamen, der var nogle eksempler på det her, hvor vi læste op. Jeg ved ikke, om det... For mig er det bedre, men det er jo bare, fordi jeg er selvfølgelig træt af at kigge på mine egne ord på den måde. Og i det hele taget... Nej, lad mig sige det med eksemplet først. Den her udgang på kapitel 2, hvor jeg læser op. Pas på dig selv, jeg får en gris. Og Martin oversætter det. Take care of, I'm expecting a pig. Det er jo ligesom noget helt andet, men det er fandme sjovt på engelsk. Og du har også, der er utallige af den slags eksempler. Der er på et tidspunkt, hvor Dorte, den unge hovedperson, har haft en krise en nat, og hun har, eller faktisk har forestillet sig, at hun vil begynde et nyt liv, og hun vil gå med noget ny neglelak, og hun vil måske skrive et læserbrev, og hun prøver altså at tøje på at se, om hun kan blive en ny type. Og så næste morgen, da hun vågner, så ligner i hendes hus, der er et syndigt rod, og der er neglelak på arkitektlampens fod og sådan noget. Og der har du lavet en oversættelse af, at stuen ligner an explosion in a second-hand shop. Hvilket er virkelig sjovt, fordi hun har købt alt sit tøj i genbrugsforretninger. Så det er noget andet på engelsk, men det er bedre. Apropos det der med genbrugsforretninger, ikke? Altså vi skal tænke på, det er også en svær ting, altså fordi når man læser Helles roman, så finder man ud af sådan undervejs, at det hele foregår der i begyndelsen af 80'erne. Men det skriver hun aldrig eksplicit. Altså det er bare sådan noget med, at der er stadigvæk noget, der hedder skala. Og når man skal ringe, så går man ned til telefonboksen, møntelefonen, og så er der en, der har en Walkman og ikke en iPod eller sådan noget. Altså det er noget, man ligesom infererer som læser. Og det altså det der det var det der med second hand shopping, fordi man kunne godt fristes, hvis ikke man er helt med på det der med, at det er noget, der foregår i den danske udkant i begyndelsen af 80'erne, et sted, der hedder Glumsø. Og der er vi altså virkelig i udkanten, og det er før verden blev global. Nu om dagen, der er der noget, der hedder vintage shops, og det er altså meget trendy. Altså, så det er noget, man måske havde i Pisseranden i København. Så der går Dorte også ind der, og der går hun muligvis ind i en vintage store, eller vintage shop. Men i Glumsø, der har de fandme ikke vintage shop. Der har de altså second hand. Og Dorte, hun køber altså sit tøj i en second hand shop. Så der skal man, og der er en redaktør måske tilbøjelig til at sige, altså det hedder altså ikke second hand shop mere, det hedder vintage store. Og så er man altså nødt til at sige, altså man skal forsøge at skrive det der med udkanten frem, og den her danske udkant i begyndelsen af 80'erne til. Og det er noget helt andet end det britiske provins. Så der er nogle ting, man er nødt til at holde fast i og sige, nej, det hedder ikke sådan, det hedder altså det andet. Og det er der masser af. Det var meget sjovt at blive lidt ved det her med detaljerne. Da jeg læste bogen igen her til arrangementet, så blev jeg mærke jeg skrev nogle af de ord ned, hvor jeg tænkte sådan, okay, hvis jeg skulle oversætte det her ting, så ville jeg virkelig få sved på panden, fordi der er jo mange ting, der er udover, at de sådan er tidsspecifikke, så føles de også meget specifikke danske. Og jeg tænkte, Martin, hvis du var frisk, så kunne jeg bare sige nogle af dem, så kunne du sige, hvad du sådan, måske du har oversat dem til, hvis du kan huske det, eller måske prøve at huske det. Gulvtæppet fnukker. Det er altså noget med a framed carpet. Jeg kan ikke huske præcis, hvad jeg har skrevet, men man kan ikke sige the carpet et eller andet, altså et verbo. Det kan man ikke. Man er nødt til at have et adjektiv til det. Så det hedder framed carpet. Ja. Tipsbladet. A Sports Weekly. Jeg overvejede, altså jeg har godt nok politikken, men altså politikken som kursiveret. Ja. Og så er det noget med, at de holder politikken, ikke? Så det giver næsten sig selv. Det må være en eller anden avis.
tipsbladet, det nej, der måtte vi gå ind til en lille forklaring. Okay. Ja, sportsvikling og sådan noget. Giver det kryds og tværser? Crossword puzzles. Ja. Men det er fordi, jeg tænker, det der med at gætte en kryds og tværs, der er også det er en bestemt formulering, som også ligger måske et eller andet bestemt sted i det danske sprog. Uden at jeg så helt kan placere det, så tænker jeg, men der har vi også et andet problem, fordi kryds og tværser, det er ikke helt det samme som crossword puzzles er i England. Crossword puzzle i England, det er sådan mere intellektuelt, det er noget, man har i The Times og The Guardian og The Independent, og det er sådan noget med sådan nogle halvintellektuelle spørgsmål, de er formuleret på en bestemt måde, hvor de indeholder alle sammen the clue, ikke? På en eller anden måde. Hvorimod i Danmark, der er det meget ofte med, hvad hedder det her på billedet, eller sådan noget, ikke? Altså, det er kvalitativt lidt anderledes, men altså, jeg kan ikke gøre andet end kalde det for crossword på sådan en sige, okay, sådan er det. Jeg har lige en sidste. Klatåret. Klatåret, ja. Altså der vil jeg sige noget med i retning af bleary-eyed, men så tænkte jeg, det er egentlig nok at sige bleary, og jeg tænkte, altså det er et ord som Dorte i romanen, som hun er altså en forfatterspiger, hun gerne være forfatter, og hun har et rigtig godt øre for sproget, hvor hun så har det fra. Men altså hun funderer over ord, og klatåret, det er altså et ord, hun sidder og funderer over for på et eller andet tidspunkt. Så bleary, det kunne godt være et Dorte-ord. Det kunne godt være et ord, hun faldt ned på. Hun kunne godt lide lyden af det. Bleary, altså det lyder lidt mærkeligt, og hvor kommer det fra? Men det er ikke så sjovt som klatåret, det er klart. Hele dine bøger, de er jo altså fyldt med sindssygt mange detaljer, og jeg tænkte egentlig, faktisk der er passagen, jeg gerne ville læse, den er her bagpå. Så nu slagter jeg lige en bog, ikke? Altså, ved at læse den, jeg udlægger det. Jeg gik en tur hver eftermiddag. Jeg gik længere og længere ud af landevejen, før jeg vendte rundt og gik tilbage. Jeg mødte tit Per Finland. Han vidste heller ikke, hvad han skulle. Han brugte dagene på at køre rundt i sin onkels minilæsser og ryge Prins 100. Han var blevet meldt ind i SFU ved en fejltagelse. Han havde bare været til fest hos nogen fra Sandby. Jeg begyndte at tage med ham hjem. Han havde vandseng, det duede og skulpede. Forældrene gik og fløjtede nede i baghaven. Du har også læst op tidligere, men jeg vil bare lige læse det igen, fordi de her detaljer med Prins 100 og onkelens minilæsser og SFU ved en fejltagelse. Hvor kommer de detaljer fra? Jeg tror også, det er det mest pakkede stykke overhovedet, fordi det er jo også eksempler. Det er jo konkrete størrelser der. Jamen det gør de, fordi altså, de der Prins 100, dem vil jeg for eksempel ikke have med. Jeg vil egentlig gerne have, at det bare skulle være cigaretter, men det fungerede bedre, når det var specifikt. Og så skulle det være mere specifikt end bare prins. Og det er jo fordi, at han har så god tid, at han er nødt til at ryge Prins 100. Fordi de er så lange. De findes ikke mere, vel? Men altså, Prins 100 røg man ligesom for at få en endnu længere smøg, dengang jeg røg. Så derfor kører han den der meget langsomme minilæser. Altså, han skal jo have tid til at gå. Så det har hele tiden set lidt mærkeligt ud, at der både optræder Prins 100 og SFU i den samme linje. Men du har jo taget Prins 100 med faktisk, og så har du lavet SFU om til det har du ikke lavet det om, men du har bare oversat det selvfølgelig. Ja, det bliver til noget Young Socialists og sådan noget. Men altså, det giver sig selv, at Prince 100, det må være en smøg, fordi det er noget, du bruger. Men det er også helt, vi læste jo det her op også, fordi det er sådan et stykke, man tænker, at det er umuligt at oversætte det også, fordi der er meget af det, som også spiller på, og kæft, hvor er der meget, du skal tænke på også, ikke? Fordi så er der alt det rytmeagtige, som jo ikke altid kan komme med, men nogle gange kan det, og så er der sådan noget tegnsætning, som får det til at køre på en bestemt måde, så er der nogle lyde, som er på en bestemt måde. Og så oven i det er der alt det, der står på linjerne. Og der er så meget det der, at for eksempel, at han var blevet meldt ind i SFU ved en fejltagelse. Han havde bare været til fest hos nogen fra Sandby. Det for mig, det følte jeg var sjovt, da jeg skrev det. Og det er jo også fordi, det er Sandby. Altså det er ikke fordi, det er noget med SFU er sandt, men det er godt, at det er Sandby. Og det er det for mig, fordi at jeg bor så derude på landet ved Sorø, og da jeg flyttede derned, der så jeg sådan en annonce i de der aviser, man får gratis hver tirsdag, hvor der stod, poeten fra Sandby skriver dine sange. Og det synes jeg var så sjovt, så jeg ville have Sandby med, og jeg tror nogle gange, det er sådan, at hvis der findes en grund til, at noget står der,
Hvis jeg har en grund til, at det er Sandby, så er det også rigtigt, når man læser det. Ja, altså det skal ikke være noget, der ikke spiller en rolle. Og jeg kom til at tænke på faktisk, jeg tog nogle stykker fra, som jeg tænkte, hvis jeg får mulighed for det, så vil jeg ligesom drage det der frem. Og der skal ikke stå noget, som det ikke er brug for. Et af mine absolut yndlingssteder i den her bog, altså det handler om, altså stort set om, hvordan man får skrevet den der udkant frem på en eller anden måde. Og man kan spørge sig selv, hvordan lægger kragefuglene på Vestsjælland? Så det ved vi. Det gør de en efter en. Og Heller har det her, altså på engelsk lyder det sådan, from the window all the fields were brown and black. The woods had lost the last of their color too. Some crows took off, one after another, as a minibus came down from the main road. Come on a little here. Og så, then the crows landed one by one. After a bit, they were all together on the road again, striding about and pecking. Altså det der, det er simpelthen indbegrebet af det omkring, hvor jeg bor. Altså jeg kan se de der krav, jeg kan se den der minibus, der kommer op på vejen. Og jeg kan se, hvordan de kraver, der har gang i et eller andet, de letter, og de gør det lige præcis. En efter en. Det skal man ikke tage fra dem. Så det skal stå der en efter en. Og jeg elsker simpelthen den der passage, fordi det giver et helt præcist billede for mig. Jeg kan se det her er der næsten. Det elsker jeg. Så det er sjovt for dig at oversætte en bog med så mange konkrete detaljer? Helt klart, helt klart. Og især når billedet bliver så præcis for mig, som det gør der. Jeg kan se det for mig. Så det er ikke bare en sur udfordring? Altså fordi jeg tænker, det må virkelig være en udfordring med alle de der konkrete detaljer. Altså, det er mere sjovt, end det er... Altså jeg vil sige, altså når der er så mange detaljer, så synes altså udfordringen er på en måde altid den, at man skal ikke gå hen og begynde at tolke som oversætter. Man skal ikke sidde der og oversætte sin egen fortolkning. Jo, det kan man, altså det gør man jo et eller andet sted hen ad livet. Det kan ikke være anderledes. Jeg læser Helles bog, som jeg læser, og så bliver der dannet nogle billeder i mit hoved. Det er selvfølgelig dem, jeg oversætter på en eller anden måde. Men jeg skal hele tiden have det der med teksten. Hvad står der i? Og et af problemerne er, at man skal lade være med at oversætte sin egen fortolkning af, hvad der står. Så når der står for eksempel, og det er et særligt problem med Helle, kan man sige, hvis vi skal kalde det et problem, det er den fuldstændig mangel på eksplicitering, der er hos Helle, hvor alting står mellem linjerne, for at sige det populært. Eller også står det der ingen steder. Altså det er bare noget, vi danner simpelthen, fordi hun har sat de ord sammen, og de sætninger sammen med komma imellem, som giver os de der associationer. Så hele det der, sådan, jeg vil egentlig kalde det et fedtlag af forklaringer, det har Helle overhovedet ikke. Det er vi så vant til, som læsere af skønlitteratur. Det er der over det hele, at det som personerne siger og gør, det bliver altid forklaret for os på en eller anden måde. Også i minimalistiske romaner, men ikke hos Helle. Så når Dorte siger, pas på dig selv, jeg får en gris. Der er læseren på det tidspunkt i bogen, det kommer på side 7 eller sådan noget, der er hun fuldstændig lost, man ved ikke, hvad det betyder. Senere kommer der noget kontekst, okay, hun har en smørbrødsbutik, og så får hun det. Men det skal altså ikke hedde noget i retning af, see you later, love, I'm expecting delivery of a pig. Eller sådan noget i den stil. Det skal ikke forklares, det skal bare stå I'm expecting a pig. Og man skal passe på, at man ikke falder for den fristelse, eller ligesom at motivere tingene og forklare tingene. Fordi Helle skriver de her personer frem fuldstændig på den måde, som vi omgås hinanden i det virkelige i dagligdagen. Hvor vi overhovedet ikke forklarer ting for hinanden. Vi siger bare, at jeg får en gris. Hun har ingen grund til at sige andet, end at vi får en gris. Og det vil være åndssvagt, hvis hun stod der og sagde til Dorte, der er en, der kommer med en gris til min forretning, eller sådan noget. Vi får en gris, det bliver forstået. Og det er Helle så eminent god til. Og det skal man virkelig, virkelig sørge for, at det bliver der holdt fast ved i oversættelsen og i redigeringen af oversættelsen. Det her, det kommer jo videre til nogle redaktører i England, som ikke er så bekendt med Helles arbejde. De har hørt om det, det er derfor, de har købt hendes bøger. Men når de får mit manuskript, så er det første gang, de får mulighed for ligesom at se, hvad det er for noget. Så det er altid lidt spændende. Hvordan er det for dig, Helle, at høre Martin snakke? Jamen det er
helt vildt spændende. Jeg sidder og tænker på, hvor utrolig heldigt det er for mig, at jeg har en oversætter, der tænker sig. Jeg har slet ikke tænkt på den der måde før, faktisk, at man skal passe på ikke at putte sine fortolkninger ind i. Det har jeg simpelthen ikke tænkt på, at det kunne være en fare. Og det er nok meget godt, at jeg ikke har tænkt på det. Jeg kunne mærke det på den måde, at jeg tænkte, det er ikke fordi, den er uden problemer. Det er ikke fordi, jeg ikke kunne have gjort ting anderledes. Men jeg står inde for det. Der er tænkt over det. Der er en grund til det hele. Det kunne jeg mærke, da jeg så oversættelsen. Og det skyldes altså ikke min bog, det gør det selvfølgelig også. Men det skyldes jo også den oversættelse. Og det er så mærkeligt, for jeg tænkte, men Martin har jo oversat mine sætninger, men det har han jo ikke bare, for de kunne jo oversættes på mange forskellige måder. Jeg har også set andre udgaver på engelsk af noget, jeg har skrevet. Flere versioner af det samme nogle gange. Og det er jo enormt forskelligt. Men jeg føler faktisk, at den engelske oversættelse, den lyder ligesom mig. Den lyder ligesom min bog. Det er jeg selvfølgelig enormt glad for at høre, ikke? Fordi det er jo hele meningen med det hele. Ikke? Altså, det er jo ikke bare et spørgsmål om sådan en-til-en matching af forskellige mexicanske størrelser. Hvis ikke jeg ved, hvad drejebænk hedder, jamen, så er det bare noget, I kan slå op. Så det er så nemt som ingenting. Det er jo ikke det. Kunsten, og jeg tror også, det er en kunst, uden at gøre for meget ud af det, men altså det er at oversætte noget i den her stil, det adskiller sig ikke på nogen måde fra selv at sidde der og skrive det selv. Bortset fra, at jeg er den heldige, jeg ikke behøver at finde på den hele fra bunden af. Det gør jeg ikke. Og det kan jeg slet ikke forestille mig. Men det hele består jo i at finde musikken i sproget, og du nævnte rytmer også. Rytmer er også enormt forskellige, og nogle gange så er jeg bare nødt til at sige, altså, jeg bliver nødt til at gå væk fra teksten, bare for at få rytmen frem, altså den rigtige rytme. Og sætningerne, de skal ende på den rigtige måde, så det lyder, altså det flyder på en eller anden måde. Der er en musik i skønlitteratur, og det er den musik, som en oversætter skal forsøge at få fat i. Hvis det lykkes, jamen, så går det som regel godt, ikke? Altså man kommer ind i en anden form for flow, godt det lyder som det New Age-agtigt, men man finder et flow, hvor det, jeg vil ikke sige, det skriver sig selv, det gør det selvfølgelig ikke, men altså hvor det kører, det er enormt dejligt. Det tror jeg ikke adskiller sig særlig meget fra selve det at sætte sig ned og skrive fra bunden af. Det flow, man hele tiden håber på, kommer i morgen. Og det gør det jo så også. Og det gør det så. Ja. Det skal bare lige blive i morgen, men så kommer det. Synes I, det kan være, at I ikke er helt enige om det, men føler du, at det er den samme bog? Ja. Med nogle ting, der er anderledes, men ja, det gør jeg. Så du synes stadig, det er din bog, når Martin Holmsen? Jamen, sådan kan man jo ikke spørge næsten, fordi at faktisk. Hvordan vil du spørge? Det er fordi, du kan godt spørge sådan, altså, ja, det er min bog, men den meget kommer til at eksistere på engelsk, hvis ikke Martin er bedre der. Og sådan er det jo, når noget bliver oversat. At vi lever jo kun i kraft af, at der er en, der gør det der, og flytter det over. Ja. Er det en fremmed eller en velkendt følelse, kan jeg så også prøve at spørge på en anden måde, når Martin læser det på engelsk? Ja, altså, men nu da jeg hørte det læst op, som sagt, det var altså rimelig chokket for mig, fordi jeg synes, at det var så vildt. Det er ligesom om, at der sker også noget med de der, nogle gange synes jeg, at personerne i mine bøger, jeg skal sådan passe på, at det ikke bliver lidt for, jeg har en tendens til at skrive fra, der er sådan lidt Mike Lee-agtig, eller sådan lidt engelsk, I ved, den der, hvad der hedder andre navn. Lige præcis, ja, ikke? Sådan noget, ain't it life love, og sådan noget, ikke? Altså, og det er ligesom, at det blev lidt tydeligere for mig faktisk, når den så var på engelsk. Det kunne jeg se nogle gange, for eksempel det der, pas på dig selv, jeg får en gris, det er nu blevet take care love. Det der love, der kommer ind over, det passer vildt godt til min bog, men det gør den også, det er måske derfor, jeg siger, at den lyder bedre på engelsk, fordi det er ikke helt det samme. På dansk er det noget andet, at have den der, altså jeg har jo den samme interesse i det der, med mennesker, som tager sig skide godt af hinanden, selvom at de alle sammen er ude skide. Altså, det har jeg bare. Og det fungerer godt i den her oversættelse, fordi det skriver sig ind i noget, en tradition, som ikke rigtig er her, måske. Det er også det der med, altså de personer i
i bogen. Altså de er selvfølgelig danskere, og det skal de selvfølgelig blive ved med at være i den engelske tekst. Det er klart. Men samtidig så skal de også være lige så troværdige på engelsk, som de er på dansk. Og det er heller så fantastisk god til at høre de der ting, som folk siger i Netto i Sorø, og så få dem skrevet ind i sine bøger. Jeg får den pris, garanteret at høre. Men altså samtidig så, altså de skal være troværdige på engelsk, men på den anden side, så skal de ikke være for engelske. Altså vi skal ikke gøre dem til englænder. Så de ting, de siger, de skal ikke være sådan for engelsk, men de skal bare være engelsk alligevel. Altså man skal, altså det er enormt svært at forklare, altså, og det er jo ikke, det er overhovedet ikke et akademisk foretagende, det her med at oversætte og gøre sådan noget. Det er det overhovedet ikke, og det er den anden hjernehandel. Så en gang imellem så er det enormt svært at snakke om den fornemmelse. Men de ting, de siger, de skal fungere på engelsk. Da jeg læste op forresten, så begyndte jeg at tage, altså jeg kommer fra det nordlige England oprindeligt, men da jeg læste op, så havde de alle sammen fået den her sådan lidt måske Manchester-agtige Lancashire eller Yorkshire, så lige præcis som i Ken Loaches film faktisk. Og det var sådan, jeg hørte de der personer hele vejen igennem med teksten. Altså man taler med sig selv, når man sidder og skriver det der dialog, ikke? Altså man kan høre deres stemmer. Og sådan lød de i mine ører. Og sådan kom det også til at lyde herfra, åbenbart. Men det er en meget spøjs ting. Får du forresten skrevet Gardinbussen inden i den næste roman? Gardinbussen? Hvad er det med det? Du kan du godt Gardinbussen? Jo. Du kan godt være en Ja. Og jeg tænker tit, at det må næsten være et helleord. Ja, rigtigt. Jeg ved ikke, om man har Gardinbussen her i København på Nørrebro. Jeg tvivler på det, men det har man altså i provinsen. Hvis man skal have et sæt gardiner, så kan man bestille Gardinbus. Ja. Så kommer Gardinbussen, så kan man få målt op. Den må jeg have. Nej, den har jeg ikke gjort klar til at få med. Men jeg har taget en hård aften, hvis nogen ved, hvad det er. Det synes jeg er et skønt ord. Nå, men du siger noget, som er så spændende, men jeg ved ikke, om det har noget med det her at gøre. Men det har det jo, at det ikke er et akademisk foretagende. Det er med at oversætte. Og det er det jo faktisk heller ikke, det at skrive det. Så kan man gøre alt muligt med det bagefter, hvis man vil det. Men det er jo ekstremt konkret. Og jeg tror, det er derfor, mine bøger er sådan, som de er. Og måske også derfor, man er nødt til at oversætte dem på den måde. At jeg er faktisk på mange måder nærmest ikke i stand til at tænke abstrakt. Og det tror jeg kan ses i det, jeg skriver. Og det tror også, at det, der gør, at det nogle gange er svært at tale om, hvad det så er. Der er det. Nå, men det var bare noget andet. Men har du nogle tommelfingerregler for, hvad du gør så, Martin? Eller er det bare noget, du kan høre, om det bliver for engelsk, eller om du rammer tonen rigtigt? Altså er det ren musikalitet? Eller? Ja, det er fuldstændig intuitivt, ikke? Altså det er det jo. Jeg ved godt, altså der er nogle greb, hvis man tænker sig om, så kan man finde ud af, at denne sætningsstruktur plejer man at oversat på den måde med den anden struktur og sådan noget. Hvis man analyserer det, men altså jeg er ikke analytisk på den måde, overhovedet ikke. Altså det er bare musikken, og det er intuitionen, og det skal komme indenfra. Altså, jeg har aldrig husket, om det er højre eller venstre halvdel. Hvad for en er det? Den intellektuelle? Hvad for en er det?